Ja! Flot, Thomas. Bille, kom ind på din plads. Tag Nora med. Ja, godt løbet, Victor. Godt kast, Niklas. Ja, hvor er det flot. Nej! Den går ud. Ja, den er godt selv. Hvis jeg står og vinker, eller hvad er det? Nej, men jeg vil bare lige se, at de spillede på kunsten. Det er godt. Ja, de får en 1-0. Kom igen, gutter! Kom! Bille! Det kan godt komme ned. Kom, dæk bagved, Bille. Eller ned i Thomas. Thomas! Ja, bagved dig her. Kig på ham, Thomas. Ligger flot. Det er flot lavet. Kom. Ja, flot. Afsted, Victor. Kom nu! Her! Asbjørn, hvorfor skal du ud? Lige der.